hver gang. Hej Heidi. Jeg er Søren, og i dag vil jeg gerne præsentere og fremlægge om de stofklasser, som du har uddelt til os i dit schema. Til at starte med vil jeg gerne gennemgå dem alle deres funktionelle grupper. Jeg vil gerne starte med carboxylsyre, som er den gruppe, som jeg har den stofklasse, som jeg har tænkt mig at udvidende forklare både anvendelse, navn, system og et reaktionseksempel med. Carboxylsyre har dens aktive grupper eller funktionelle grupper i både dens O, altså O-dobbeltbinding, og dens OH-binding. Den her OH-binding kan så bruges, hvis den har noget alkohol med sig, til at lave en, hvis jeg lige trækker en smule til side her, en ester. En ester har dens funktionelle gruppe, muligvis her, det kan ikke være et H, så det er godt for at man af, men den har altid en funktionelle gruppe, her i dens O, og her i dens anden O. Så kan vi rykke videre til siden og kigge på vores smukke aminer. Det er lidt sjove og quirky i nogen med N i stedet for at C. Aminer har, ligesom alkohol, 3 former. Dens primære form har 2 R'er, eller 2 radikaler, og et H. De 2 radikaler kan godt være funktionelle grupper, det er det ikke altid. Så har vi sekundær, som der er ligesom den primære. Den har bare en mindre radikalgruppe, det betyder, at den har en mindre gruppe, som der godt kan være en funktionel gruppe, men igen er den ikke altid. Og så har vi den tertiære, som der ikke har nogen funktionel gruppe, da H'erne tager alle L'ernes ledige bindingspladser. Så kan vi rykke over til, hvad jeg kalder alkerne. Alkerne, de er lidt sjove, i at de er karbonhydrider, og derfor har ingen funktionelle grupper, da de kun har carbon og hydrogen i dem. Jeg har skrevet H til alle deres bindinger. Det kan også godt være H3C, eller en længere kæde af CH'er. Men til at starte med har vi en alkyn, som er defineret som 2 C'er, som der er bindet med en trippelbinding. Og så enten har CH, altså en længere kæde CH, H3C eller H er bindet til sig. Så har vi alkener, som der er lidt ligesom alkyner, bare en mindre binding på det der C, hvilket betyder, at de har 2 ekstra pladser, hvor der kan ske en hel masse CH-business, bare ikke nogen andre elementer. Og så har vi alkan, som der kun har den her ene binding mellem de 2 C'er, hvilket betyder, at der er 3 pladser, hvor der kan være H3C, H eller længere kæder af CH. Bum. Så vil jeg gerne tage dig tilbage til hvor vi startede og kigge på den her carboxylsyre. Syre er et præfiks, som du måske kender fra aminosyre. Ikke præfiks, suffix, undskyld. Et suffix, som du måske kender fra aminosyre, som vores krop bruger til at danne proteiner, som er meget vigtigt for os til at kunne overleve. Og carboxy, som der er dens præfiks, kender du nok ikke så mange ting, som der hedder det. Eller det er grunden, at carboxylsyre har den højeste prioritet, når det kommer til navngivning ved funktionelle grupper. Det betyder, at man skal have 2 carboxylsyre i et molekyle, for at det kan have carboxy i navnet. Præfikser til carboxylsyre. Til dens reaktion har jeg valgt at lave en kondensationsreaktion, det har jeg allerede nævnt den tidligere mestre, hvor vi har taget en etansyre og en metonat, og så i en kondensationsreaktion har vi fjernet det her O, det her H og det her H til at kondensere det her til metyletonat og H2O vand. Ja, det er hvad det. Bye bye.